Du kan ikke blive lige, hvad du vil, men du kan træde ind i rækken på din egen måde. Det kan lyde let, men det er det langt fra. Og så slet ikke som ung. For hvad må de andre tænker? Kan de lide mig? Falder jeg igennem? Først er der frygten over, at det kommer også til at ske for en dag. Men så med årene igen, og man udvikler sig, og man bliver mere fortrolig med sit arbejde og sit værv, så går det over at blive en form for ærefrygt. Danmarks konge hedder nu Frederik den 10. Og en helt ny epoke i Danmarks historien er begyndt. Men hvem er det egentlig, der sætter sig på den danske trone? Jeg har talt med en række mennesker, der har haft helt særlige oplevelser med ham, og med 2, der deler hans livsopgave. Ja, det er jo en overgang, selvfølgelig. Men det er jo noe som han er forberedt på, og som kronprinsesse Mary også er forberedt på. Og de har jo alt som skal til for at dette skal gå veldig bra. Det är ju ett helt liv som han har förberett sig för den här uppgiften som han nu kommer att ha. Frederik den 10. blev født den 26. maj 1968. En hektisk fødsel, der skulle være foregået hjemme, men som endte på Rigshospitalet. Hvordan har hun krølleøjne? Meget godt. Hun lavede det meget godt. Og lille prins også. Det var jo en kæmpe begivenhed, da kronprinsen blev født, og selvfølgelig også en kilde til kæmpe glæde og stolthed hos forældreparret. Og her kommer prinsesse Margrethe, den lille prins, som bliver båret af nøssen, og prins Henrik. Hvad er barnets navn? Frederik, André, Henrik, Christian. Jeg døber dig i faderens og sønnens og den hellige ånds navn. Ret kort tid efter, jamen, så blev familien jo forøget. Prins Joachim kom også til verden. Frederik. Kom så med bedre. See the love that's sleeping. While my guitar gently weeps. Hvordan vil de beskrive hans kongelige højhed, kronprins Frederik, som barn? Som barn? Ja. Ja, kronprins Frederik, jeg har jo kjent han hele livet, så å si. Det er jo en person som jeg har mange minner med sånn langt tilbake. Jeg husker blant annet da de var på besøk på Hankø i Norge. Jeg var kanskje 6, 7, 8 år, noe sånt nå. Så det er et av de første minnene. Så det husker jeg som at vi hadde morsomt og lærte litt dansk. Gikk rundt og prøvde å si rødgrøt med fløte på. Rødgrøt med fløte på. Eller noe lignende. Det gør de godt. Så, passe. Og at vi var på besøk også i København. Jeg tror på Fredensborg. Jeg husker noen sånne lange ganger hvor vi kjørte sånn trådbil. I och med att jag är lite yngre så blev det ju mer naturligt för oss att umgås
när vi blev tonåringar som unga vuxna. Men det är en nära relation vi har på det sättet att han alltid varit väldigt beskyddande och omhändertagande. Någonting som kronprins Håkon också har varit. Och det har ju betytt väldigt mycket för mig. Jag har sagt vid tidigare tillfällen lite som storebröder som finns där. Så det är en fin relation. Det må være meget svært i virkeligheden at trænge ind i den dynamik, der er mellem et brødrepar, hvor den ene er prædestineret til at få det hele og skulle være konge, og hvor den anden på samme måde også er udset til at være toer. Altså, de har jo selv sagt, at de faktisk har haft et tæt forhold, og også at de kunne hjælpe hinanden igennem mange år. Men det må også være kompliceret, fordi i opdragelsen, der bliver der simpelthen gjort forskel på dem, og det bliver gjort fuldstændig klart, også fra en tidlig alder, at det er kronprins Frederik, der skal have den en dag, og ikke prins Joachim. Ups, ind i munden. Det er med oprigtig sorg. Nationen har erfaret, at kong Frederik den 9. er død. Længe leve hendes majestæt, dronning Margrethe den 2. Da Frederik var bare 3 år gammel, døde hans morfar, og hans mor blev dronning. Da du overtog ansvaret og forpligtelsen som Danmarks regent, var dit ægteskab knap 5 år gammelt. Du var mor til 2 drenge på 3 og 2. Du havde forventet og håbet på mere tid med familien, inden skæbnen indløste dit lod som tronfølger. Dronning Margrethe har en dyb indre pligtfølelse, ansvarsfølelse, og derfor så ønskede hun simpelthen at gøre det så godt som overhovedet muligt i rollen som Danmarks nye regent, og i virkeligheden også som danskernes samlingspunkt. I den proces, der er der ingen tvivl om, at der har hun så mindre fokus på sin nærmeste familie, og hun var heller ikke så tæt på sine børn, sine 2 sønner, som hun egentlig gerne ville være. De 2 prinser så ikke deres travle forældre meget. Deres barnepige, Else Petersen, blev en slags reservemor, og deres opdragelse var baseret på strenge franske principper. Papa, man siger, at den man elsker, tugter man. Vi tvivlede aldrig på din kærlighed. Til tider var den måske lidt overvældende, og føltes måske også lidt tilfældig. Det er klart, det var skræbt i dansk. Og vel også, hvis man skulle se på tidsvarende franske børns opdragelse også. Har det været relativt skarpt, det har det. Jeg synes egentlig, det tjener familien til ære, at de også har været ærlige om de udfordringer, som de har haft som familie, og også at dronning Margrethe selv jo altså har været fuldstændig åben om, at hun ikke måske var en præmiemor i enhver henseende, og hun jo altså også havde den her kæmpe udfordring, den kæmpe opgave, som hun skulle løfte. Og det tror jeg så i virkeligheden også er en fortælling, som rigtig mange kvinder kan nikke genkendende til. Det her, der handler om, at der bliver krævet i en fra alle sider nogle gange. Man vil gerne være tæt på sin familie, man vil gerne være tæt på sine børn, men der er også en karriere, der skal passes, der er et arbejde, der skal udføres, og det var måske i virkeligheden det, som dronningen også gav udtryk for. Der er pandekager. Ah. Pandekage. Ah. Syltetøj. Syltetøj. Majestæt dronningen, længe leve! Det er interessant, når man ser på billederne af kronprinsen, altså da han var et lille barn og fulgtes med dronningen rundt til forskellige arrangementer. Der var han ofte sådan lidt betuttet, lidt sky, lidt genert, og kunne helt tydeligt ikke lide altså alt det fokus, der var på ham selv og på hans familie.
Da jeg mødte kronprins Frederik første gang, der var han 11 år. Og det var til en Davis Cup-kamp i Aarhus 1900, hvor vi spillede. Der kom han og prins Joachim kom forbi for at følge træningen, og kronprins Frederik var lidt mere generet. Han kendte mig ikke rigtigt, og vi spillede nogle doubler. Det var rigtig hyggeligt. Det var 2 unge mennesker, der var meget nysgerrige, og man kunne se kronprins Frederik. Altså, han var virkelig ivrig. Altså, han ville hellere være inde på banen, end at stå udenfor og se os spille. Prinserne blev undervist sammen på Amalienborg med nøje udvalgte børn. Senere startede de på Krabs skole. Jeg har været utrolig glad for min skole, det kan jeg godt sige. Det har været nogle fantastisk gode skoler, som har lukket om os også. Sammenholdet har også været noget godt. Ja. Og hvor I har fået lov at være selv. Vi har været meget selv, og skolen har virkelig, beskyttet os. Som barn vidste kronprinsen godt, at han en dag skulle være konge. Men han vidste ikke rigtigt, hvad det betød. Han har senere fortalt, at hans forældre ikke var gode til at tale med ham om rollen. Altså man får lidt sådan et billede af den unge kronprins Frederik som en lidt ensom sjæl måske. Og i den situation, altså der er der en helt afgørende person, der træder til, og det er dronning Ingrid, altså dronning Margrethes mor, som på en måde bliver en form for mentor for ham og tager den unge prins under sine vinger. Jeg har engang talt med kronprinsen, hvor han omtalte sin elskede mormor som sådan en form for zenmester, kaldte han hende. Min mormor er virkelig en partner også, og vi mange ofte den samme tankegang også. Og hun er lyttende, og så kan hun fornemme, at jeg selv hælder til den ene eller den anden side, men når man står og vil gerne have en lille vejledning omkring noget. København er i dag klædt til fest. Det er der måske også ud over landet. Og kronprinsen har nu ligesom sin mor fra i dag fast sæde i statsrådet. I 1986 fyldte kronprins Frederik 18. Det var en genert og utilpas kronprins, der mødte det danske folk. Tak, mor, for dine ord til mig. Dagen i dag markerer, at jeg er fyldt 18. Min skoletid er foreløbig overstået, og jeg betragtes som voksen. Jeg husker stadigvæk den tale, han holdt som 18-årig meget tydeligt. Mange fra hele landet har sendt mig lykønskninger, hilsner og gaver i dag. Det har glædet mig meget og bidraget til at gøre min 18-års fødselsdag endnu festligere. Det er jo et ungt menneske, som er blevet placeret i nogle utrolig stive, gammeldags, formelle rammer, som han tydeligvis ikke befinder sig ret godt ved. Og på den måde, så blev den her festlige begivenhed, som det egentlig skulle være, et sindbillede på, at han slet ikke trives i den rolle, som han skulle have, og slet ikke var tilpas med den kæmpe livsmission, der ventede forude. Jeg ved, at dagen i dag er betydningsfuld for mig. Jeg vil leve op til den hengivenhed, jeg i dag har mødt fra alle sider. Derfor er det mit ønske altid at kunne tjene mit land på bedste måde. Jeg beder alle rejse sig og sammen med mig udtale et Gud bevarer Danmark. Gud bevarer Danmark. Det må jo også, når man tænker over det, være et helt enormt pres for et ungt menneske, altså at stå i den situation. Man føler sig jo fremmedgjort, så.
forældre har forsøgt at holde dig uden for alt det officielle. Ja. Men det kan pludselig ikke ske. Nej. Der er du officiel. Ja. Det må jeg jo finde mig i. Ja. Har du gjort dig nogle tanker om det? Det har jeg da nok. Jeg har nok sagt, det skal man jo bare tage, som det kommer. Man skal tage det sure med det søde. Yes. Ja. Så kommer man ikke rigtig nogen vejen her. Nej. Men du skal jo mange ting, som du skal, hvor du ikke kan sige, nej, det har jeg altid ikke lyst til. Det vil jeg jo så tage så godt jeg nu kan. Ja. Føler du er rustet nok til det? Har fået nok information, og jeg har fået nok at vide om det? Ja, jeg tror faktisk, jeg får erfaring med tiden. Det vil jeg jo stræbe efter. Ja. Senere samme år blev kronprinsen student. Alles øjne var rettet mod den nu myndige kronprins, og alle fejltrin havnede i pressen. Kronprins Frederik og prins Joachim har i går eftermiddags været involveret i et trafikuheld i Frankrig. Her er prinsernes egen version. Vognen rammer et træ, så et til. Den triller rundt på taget og rutscher baglæns ud mod floden Lot, der ligger lige neden for den modsatte kørebane. Han havde en årrække, hvor han faktisk gik sådan fra den ene dårlige sag til den anden. Med voldsom bilulykke, med for vilde fester og utallige kærester og piger osv. Taget for promillekørsel hed det i BT og Ekstrabladet, og i dag fulgte den øvrige dagspresse historien op. Det udviklede sig rent faktisk til et punkt, hvor han blev meget upopulær. Det har man glemt i dag, men tilliden til ham dalede mere og mere. Og det gik faktisk så vidt, så der var flere politikere dengang, der sagde, at enten så strammer den der unge kronprins sig altså an, eller også så kan det være, at vi skal begynde at overveje, om man overhovedet har det, der skal til for at stå i spidsen for Danmark en dag. Det var faktisk ret voldsomt, at det kom til det punkt, men man var træt af ham dengang. Også da kronprinsen som 19-årig var på officiel rejse til Japan, gik det galt. For kronprins Frederik var det hans første rejse med et officielt tilsnit, og hvor han skulle repræsentere Danmark. Your Imperial Highnesses, ladies and gentlemen. Når man er kronprins, skriver man sig selv sine taler. Nej, det tror jeg, det har jeg ikke gjort i det her omfang, fordi jeg ikke har haft tid, og så har jeg heller ikke vidst så meget om. Altså det har været taler, som skulle betyde noget, som ikke bare skulle lige have sag. Så det er ikke meget, altså. Nej. Kronprinsen virkede uengageret i det officielle program og var mere interesseret i nattelivet. Og der opstod også en temmelig giftig debat, der handlede om, at der var flere og flere, der begyndte at se på prins Joachim som den, der måske i virkeligheden var sådan den mest værdige af brødrene, der var den mest intelligente og den, som måske havde alle de evner, der skulle til for at være den sande kronprins og være den, der en dag kunne stå i spidsen for Danmark. Så man kan sige, at der var en årrække, hvor han var under belejring, og hvor hans image det dykkede gevaldigt. Er det skræmmende for fremtiden sådan at have pressen hængende på sig og vogte på? Ja, altså det kræver en tilvænningssag. Det synes jeg godt, man kan leve med. Ja, det skal man jo leve med, så man kan lige så godt prøve sådan stille og roligt indhøvelse efter. Det er måske lidt svært. Der er jo et tidspunkt, hvor han simpelthen rammer et lavpunkt, og der virker det så også som om, at der gør han måske op med sig selv, at det skal ikke fortsætte på den måde. Og han beslutter sig for simpelthen at fuldføre en akademisk uddannelse. Velkommen til Institut for Statskundskab.
Er det en uddannelse, der er nødvendig for at være tronfølger? Ja, det tror jeg nok. Og så kommer der faktisk en række begivenheder, hvor han stille og roligt opnår nogle meget markante sejre. Faktisk nogle sejre, der hele tiden bliver større og større, og som jo også gør, at hele befolkningen begynder at få et nyt syn på ham. Han løber igennem Københavns gader i et maraton. Må høre, hvordan gik det? Det gik sgu bedre end beregnet, med at sige. Men hvad var det værste for turen? Jeg ved sgu ikke, jeg tror, det var omkring Rønningen, omkring 38 eller sådan noget. Det var sådan rimelig barsk, men det var overraskende meget, at jeg kunne køre den helt igennem også. Tillykke med det. Jeg tror, at sporten har ligesom gjort, at han har haft et fristed, hvor han virkelig kunne være tro mod sig selv og være sammen med jævnbyrdige mennesker, som han godt kunne lide at konkurrere imod. Altså det er også været, som jeg selv kender, også ligesom en flugt, hvor man ligesom finder sig selv, sin egen identitet, og den tid, hvor han var ung og var teenager, som alle os andre vil gerne udleve masser af ting, de udfordringer, som livet byder på, som han også har taget imod med oprejst pande, og jeg synes, han har gjort det rigtig, rigtig flot med det pres, der også følger med. Det er et pres, som man slet ikke kan sætte sig ind i. Det er jo at tage det til ekstremerne og gennemføre Frømandskorpsets uddannelse. Så det er nok den hårdeste uddannelse, vi kan byde på her i landet. Det markerer et eller andet skifte, jeg er fra dreng til mand. Det var i den periode, at han for alvor genvandt troen på sig selv, og også genvandt sin selvtillid, og måske også blev klar over, hvad han kunne kapere, og i det hele taget fandt sig selv. Vi siger sådan lidt populært i Frømandskorpset, at det er 20% fysik, 80% mental styrke, der gør, at du bliver frømand. Han var god nok til det fysiske, men det mentale, det er det, der har båret alle frømænd igennem. Når man melder sig til Frømandskorpset, så har man gjort sig nogle overvejelser selv og drømt det stort, og man har trænet. Men eksempelvis, hvis jeg havde fejlet og ikke kom igennem, så ville jeg bare blive glemt som endnu en, der gjorde forsøget. Men kronprinsen, den ville jo ikke gå væk, så han ville jo blive husket som kronprinsen eller kongen, som troede, han skulle være frømand. Og i jantelovens Danmark, så er det jo, ja, så er man jo bare dømt og brændemærket for evig tid. Og der tog han jo simpelthen sin egen beslutning, og han gennemførte den der uddannelse på lige vilkår med de andre frømandselever. Og han havde simpelthen mod til at sætte alt på spil, og så skabte han sig selv. Det var ikke noget, han havde fået foræret i fødselsretten. Det var kronprinsens egen fortjeneste, det han gjorde der. Og at han turde gøre det, det kvalificerer til at være en af de modigste mænd, jeg kender. Og det er jo taget imod med kyshånd af Danmark bagefter, da han så beviste, at han var en af de ganske få, der havde de evner, der skulle til for at komme igennem. Jeg er ret overbevist om, at den her træning, han gennemgik under frømandsuddannelsen, også var god, fordi han kom tæt på nogle andre, som han var ligesindet med der, og hvor der heller ikke var presse, og så lærte han vel dybest set også, og det er måske det allervigtigste, at han kunne og kan meget mere, end han troede. Kronprinsen var ikke færdig med at prøve sig selv og sine kræfter af. Han deltog i Ekspedition Sirius 2000, en 4 måneder lang slæderejse nord om Grønland. Jeg ville nok aldrig have våget mig herop på den her måde, hvis ikke jeg havde en vis form for mental ballast med i rygsækken, som kort fortalt går ud på, at de erfaringer, jeg har gjort mig inden for de sidste 10 år. Det er
ret almindeligt kendt i den danske befolkning, at det ikke altid har været helt nemt for Hans Kongelige Højhed, Kronprins Frederik, at være tronfølger. Hvordan ser de, at han har vokset med opgaven? Jeg synes at det har utviklet sig på en veldig positiv måte. Han er jo en varm person, en åpen person, åpen mot verden, og har masse sånn positiv energi å bidra med. Så er det jo sånn at det er lurt å bygge virke, det man skal gjøre på sin egen personlighet og sine egne styrker. Jo, men jag tror att det har skett på ett väldigt naturligt sätt. Det är ju så att jag har fått möjligheten att inte bara växa upp i, men också med sin roll. Och då blir det så att man också växer med uppgiften. Att det är på något sätt, man utvecklas tillsammans på något sätt. Och det är det som är så viktigt, att man får den här tiden också, att det mognar och att man också man lägger en bas av kunskap, av erfarenheter att falla tillbaka på, där man också får en förståelse för samhället på ett bredare plan, precis som man gör när man växer som människa och blir vuxen så. Så att jag tror också det, att man växer med sin roll, så att säga. Herlig start. Det måske mest afgørende skifte i kronprins Frederiks liv, det er selvfølgelig, da han møder Mary. Det, der ligesom bragte os sammen, var vores samtale. Han var meget nemt at tale med. Han virkede interesseret. Han var så nærværende. Han var charmerende. Han så godt ud. Så det var mit første indtryk. Og så kørte det derud af. Presset på kronprins Frederik var stort. Han skulle finde sin kommende kone, og hele Danmark fulgte med på sidelinjen. Måske var denne australske kvinde den rigtige. Skal de forlås med Mary Donaldson? Det er noget, jeg skal snakke om her på nogen måde. Altså, det hører det private liv til. Hvornår bliver det officielt med kronprinsen og Mary? Hvornår skal de forlås, og hvornår skal de giftes? Mere kan jeg ikke sige, og jeg ønsker heller ikke sige. På vej ud af bygningen stoppede han alligevel op for endnu en gang at give udtryk for sin irritation. Kommer det bag på, at pressen er så kreativ med det her? Det gør det ikke helt, vel? Men prøv du lige, at jeg skal stå og kommentere på noget, pressen selv opfinder, at det er komisk. Ja. Så vi får ikke noget at vide, hvad der kommer? Det var noget af en omvæltning. Det kom enormt fokus fra medier. Jeg bliver fulgt efter. Jeg er jo ikke længere bare Mary, der gik ned ad gaden. Det var nogle andre, der fulgte efter. Og så kommer hun jo så til Danmark også og bliver introduceret for dronning Margrethe. En eftermiddag så sagde kronprinsen til mig, at min mor kommer til te. Så svarede jeg, i dag? Ja, hun kommer efter. Det er så fint. Jeg bare, fint? Du kan ikke sige til mig, det er fint. Hvad skal jeg gøre? Hvordan gør jeg det? Og hvad skal jeg tage på? Og er det noget, jeg skal gøre? Og, men han sagde, nej, men du skal nok neje for hende. Så, nej? Okay. Kan du vise mig, hvad det er? Så jeg lærte neje fra min mand. I dag bekræftede dronning Margrethe for første gang, at hun har mødt kronprinsens kæreste Mary Donaldson. Dermed er en kongelig forlovelse rykket nærmere. De har mødt hende, som de er godt klar over, og sætter stor pris på hende.
Er de glade på kronprinsens vegne? Ja, det er jeg da. Og de synes, at det er en god svigerdatter, de får? Det tror jeg, det bliver fint. Men Deres Majestæt, de har jo selv været meget glade for at overraske. Ja, og så kan de jo det, jeg sidder og gør i øjeblikket, ikke? Efter bedste evne, så vidt jeg får lov. Goddag. Jeg vil gerne sige et par ord, før vi begynder. Jeg er meget glad for at være i Danmark. I dag er en meget spændende dag, så jeg er sikker på, at de kan forstå, at jeg er en lille smule nervøs. Den der varme og omfavnende måde, som danskerne tog imod os og tog imod mig, det rørte mig dybt. Set fra deres perspektiv, hvad betyder kronprinsesse Mary så for hans kongelige højhed, kronprins Frederik, som partner? Hon är en fantastisk fin person. Hon är klok och hon är en väldigt fin person. Så det är bara att gratulera, och sen så ser jag dem som ett fantastiskt bra par. Det är ett starkt par. Hun har jo også selvfølgelig veldig mye å bidra med, og er jo en imponerende person. Og veldig sånn flink når hun setter seg mål, så har hun jo imponerende måte å løse ting på. Jeg tror ikke, at der har været en eneste dansker, der har været i tvivl om den kærlighed, som kronprins Frederik er næret til kronprinsesse Mary, da man så billederne fra domkirken i København. Jag delar då nog med väldigt många den här glädjen i att se deras glädje. Och också att det är någon som faktiskt hittar den där själsfränden. Så tilspørger jeg dig, Frederik, André, Henrik, Christian. Vil du have Mary Elizabeth Donaldson, som hos dig står til din ægte hustru? Ja. Lige så tilspørger jeg dig, Mary Elizabeth Donaldson. Vil du have Frederik, André, Henrik, Christian, som hos dig står til din ægte mand? Ja. Så forkynder jeg jer at være ægtefolk, både for Gud og mennesker. Mine muligheder var store, og min verden ofte ensom. Den glæde og styrke, du giver mig, er som solen i dagtimerne, der med sit skær slår alt tvivl og mørke i jorden. Danmark havde endelig fået en kronprinsesse, og fejringen var enorm. Nu stod kronprinsen ikke alene om den kæmpe opgave, der ventede. Och sen i den roll som jag faktiskt delar då med kronprinsen, så kanske det inte är helt självklart och helt lätt alla gånger heller att hitta någon som faktiskt vill dela inte bara livet, men det är ju så mycket mer komplext. Du delar ju den här livsuppgiften som det är att
inte bara representera sitt land men också verka och tjäna och verkligen finnas där. Och det är någon som måste också kunna ta in det och känna det, för annars så tror jag inte att man mår helt bra i den rollen om man inte gör det på djupet. Dine forældre, papa og mor, vi ved nok, hvordan du har fundet frem til dit sande jeg. Det skete, da du mødte Mary. Der blev det forår i dit sind, og det blomstrede omkring dig, ligesom det blomstrer nu på denne dag i maj. For det øjeblik, at han blev smedet sammen med kronprinsesse Mary, der var det et meget lykkeligere, meget mere frit og meget mere balanceret menneske, som vi blev vidne til. Jeg elsker dig, Mary. Kom, lad os gå. Kom, lad os se. Gennem 1000 verdener venter vægtløs kærlighed. Deres majestæter, deres kongelige højheder, må jeg bede alle rejse sig, og med mig udbringe en skål for min brud. Det var dog alligevel hele himlen over Fredensborg. Undskyld, jeg afbrød dig med det, men hele himlen over Fredensborg, der oplystes der. Men nu er det så også, på et eller andet tidspunkt bliver det jo dagligdag, hverdag. Det er ikke kun rejser og OL, det er også noget med officielle pligter. Och det är någonting som jag erfar själv. Det är så otroligt viktigt att man har ett gott stöd och man är ett bra team. Och det ser jag verkligen att de är. De kompletterar varandra mycket väl. Och det är oerhört viktigt att man har en god samtalspartner i sin partner. Det är ju jätteviktigt att det är en sorts bearbetning om man stöttar och hjälper varandra. Ja, det er dejligt at være to på arbejde. Det må jeg sige, det er noget af det bedste, der er sket for mig. Det er skønt at kunne gå hånd i hånd sammen. Sidst på dagen gør det faktisk mindre hårdt. I 2000 mødte hinanden under OL i Sydney. Nu kommer jeg hernede som ægtepar. Hvor mange kommer i 2008? Om 4 år er det, skulle der gerne være lidt flere kænguruer i pumpen. Ja. Hvordan reagerede de, prins Henrik, da de fik nyheden om kronprinsessens graviditet? Ja, selvfølgelig var jeg meget glad for. Jeg kom fra en stor familie. Husk, at vi var 9 søskende, så jeg håber at få mange børnebørn. En oktobernat i 2005 gik rygterne om, at en ny tronarving var på vej, og hele den danske presse fik pludselig travlt. På BT var der på et tidspunkt, der havde kronprinsesse Mary født. Det havde hun kl. 22.15. Det har hun vist ikke i øjeblikket. Journalisterne, der står for BT her, fotograferne, de vidste i hvert fald ikke. Så enten så har BT en solo, eller også var det også et af de rygter, der hvad kan man sige, røg igennem filteret. Men der er rigtig mange rygter, der kører. Det er det. Jeg mødte jeg ved ikke om hun er jordmor eller sygeplejerske. Ja. Hun har født, så spurgte jeg, hvad hun har fået. Det ved vi ikke. Hvor har vi Anders? Lige nu, der ligner min kone som min søn. Han ligner et lille nyfødt barn, som det ikke er mere end 8 timer gammel. Og det er jo simpelthen en ubeskrivelig fornemmelse. Jeg kan lige så stor, han er kronprins.
Jamen, jeg bliver 51 cm, ikke? Og må vi også se. Hvad er barnets navn? Christian, Valdemar, Henri, John. Standing at the crossroads, trying to read the signs to tell me which way I should go to find the answer. And all the time I know. Og det her er altså direkte billeder inden for Rigshospitalet, og her kommer den stolte far, Danmarks kronprins Frederik. Tillykke, kronprins Frederik. Senere blev den lille familie udvidet, og prinsesse Isabella kom til. Kronprins Frederik, tillykke fra Danmarks Radio. Mange tak. Kan du vise, hvor stor hun er? Jeg kan vise, at hun er så høj i hvert fald. Det siger, det er noget, der svarer til 50 cm. Det er jo det dejligt at få børn, og det er første gang er en kæmpe udfordring. Der ved ingen af os. Anden gang også. Nej, nu skal jeg vise dig noget. Jeg kigger lige hurtigt. Du skal op og stå, skat, når du laver den der på halen, ikke? Det er tydeligt, at kronprins Frederik har været sådan ret skarp i mailet om, at han ønskede, at hans egne børn skulle have en helt anderledes opvækst, end han selv fik. Og derfor så har vi også set, at han virkelig har prøvet at skærme børnene. Og det har også været tydeligt at se, at han har ønsket at være en far, der virkelig har været tæt på dem og har brugt tid sammen med dem, fordi han har oplevet noget andet selv. De har virkelig formået at skabe et familieliv, og de har faktisk også, jeg vil sige, i overraskende høj grad formået at holde børnene uden for pressens søgelys. Det er faktisk blevet respekteret, at børnene de skal have lov til at vokse op. Den der. Tryk. Ja, godt. Kronprinsessen og jeg er i bund og grund og ser os selv så meget vi kan med vores børn som almindelige mennesker. Men vi er godt klar over, at vi har ualmindelige roller at varetage. I januar 2011 blev kronprins Frederik far igen. Denne gang til tvillinger. Hvad er barnets navn? Vincent, Frederik, Minik, Alexander. Josefina, Sofia, Ivelo, Mathilda. Jeg synes, det er ret tydeligt, at der er sket en udvikling i kronprins Frederik, fordi især i de første gange, hvor han udtalte sig om sine forældre, der var han nok ret kategorisk og også ret kritisk. Og så synes jeg efterhånden, som han er blevet ældre og måske også har fået større forståelse for den situation, de stod i, og også de normer, der var dengang, og ikke mindst også har fået større forståelse for det enorme pres, der hvilede på hans egen mor, så synes jeg, han er blevet blidere og har simpelthen udvist stor forståelse, og så har han jo øvrigt også begyndt at tale meget mere om alle de lykkelige stunder, der jo også var i hans barndom og ungdom. Kære mor, at have fulgt dig så længe som jeg har, og kan huske tilbage på, har været som at bevæge sig ind i et eventyr. Det er langt fra forbi, men grundlæggende følte jeg mig ved historiens begyndelse tryg. At være dit barn og din søn i min spæde hukommelse var oplevelsen af at komme løbende ned gennem stuerne på Fredensborg her, for så at dreje til venstre i Røde Salon, og så spurte gennem Gule Salon og ind i favnen på dig i dit arbejdsværelse. Senere, der blev det til oplæsning af Ringenes Herre, inden du spiste middag med papa. Hele 3 gange på 5 år nåede Joachim og jeg at blive draget ind i dette eventyrunivers med drager og troldmænd, gode og onde, grimme og smukke, ære og hæder og meget mere i dette og mange andre eventyr.
Kronprins Frederik har jo altid været et menneske, der har været utrolig fysisk. Altså, han har været glad for sport. Den vej, og så rundt til under broen og ind til. Og som dronningen har sagt, han er også et fysisk pragteksemplar. Altså, han er bumstærk og har været det i mange år, ellers bliver man øvrigt heller ikke frømand. Og det der med at fordybe sig i ting, det er han rigtig, rigtig god til. Det er en person, som har den jernvilje, der skal til, for ligesom at kunne gøre sig gældende i idrættens verden. Det, der har været det fine ved det, det er, at han jo så også har transformeret det over i en form for mærkesag, som han også har kunne arbejde med, altså betydningen af at røre sig og også at dyrke sport. Australia, attention. Det bliver meget, meget tæt løb, og det kan afgøres måske inden for de sidste 50 meter. Lad os nu se. Det gælder om for danskerne at komme med frem her fra start. Men det er naturligvis guldet, der tæller for Eskil Ebbesen. Det er derfor, han igen sidder i denne båd som 40-årig. Og guld 4 får en bronzemedalje. Jamen, det der med, at det er den danske kronprins, som står i et andet land og skal uddele vores medaljer, det er jo bare noget ekstraordinært og stort. Bronze medalists representing Denmark. Og ikke mindst er det jo en kæmpe anerkendelse af vores indsats og vores kamp for at vinde medaljer til Danmark. Det hører med til historien om kronprins Frederik, at han altså også har trådt ved siden af et par gange. Og efter min mening, så var det ved at ende altså helt galt i virkeligheden, da han gik ind i den internationale olympiske komité. Box given 95. Participants 92. Yes 77. No 9. Prince Frederick is elected member of the International Olympic Committee. Jeg tror, det, der drev kronprins Frederik dengang, det var faktisk et ægte og stort engagement for sportens verden, og derfor så ville han så frygtelig gerne være ind og ligesom udbrede det glade budskab om, hvad idrætten kan. Og lad mig kort kommentere på den kritik, der har været i medierne. Jeg vil ikke kunne stå her i dag, hvis den min politiske neutralitet kunne komme i fare. Og hvad angår korruption, jamen så har IOC en helt klar politik. Det tolereres ikke. Jeg mener bare, at han fatalt undervurderede, hvad der også foregik i den komité, altså af netop politiske studehandler og en masse kritisable ting. Kronprins Frederik genopstiller til den internationale olympiske komité for en ny 8-årig periode. Det sagde han på et pressemøde i dag. På den ene side opfordrede regeringen til at udelukke Rusland fra OL og var meget aktiv for det. Og på den anden side både argumenterede og stemte kronprinsen for det stik modsatte. Så på den måde så var det altså i sidste ende en rigtig dårlig beslutning, og han har jo så også trukket sig ud i dag. Kronprins Frederik, han er glad i sånn fysisk utfordring da. Og det å holde seg aktiv og gjøre ting og sånn. Og det har han jo bygget på også, som er veldig fint, synes jeg, med Royal Run for eksempel, ikke sant? Som har laget et sånt arrangement som bygger veldig på hvem han er, og hvor hele familien er med, og det dere har gjort også så veldig fint, synes jeg, er jo å få med at det er veldig sånn inkluderende og involverende da, dette Royal Run. Så det synes jeg er veldig, et eksempel på et initiativ som har blitt veldig bra. Tillykke, prins Christian, med din første royale 10 kilometer. Hvordan var oplevelsen? Det var en sindssygt fed oplevelse at have så mange, der kom ud for at hæppe. Ikke kun på os, men på alle. Det gav virkelig en form
for energi. Det er jo ikke bare det at løbe den dag. Det er jo den træning op til at skulle være klar til sådan et løb, som jo gør en forskel. Og det vi jo også har oplevet med Royal Run, det er jo, at der er jo rigtig mange, som er kommet ud og løbe, som ikke vil have stillet op til et almindeligt motionsløb, men gør det, fordi at det er noget større end bare et almindeligt motionsløb. Så jeg er sikker på, at det her Royal Run, det har gjort en kæmpe forskel. This is a big moment for Europe's green transition. Og så er det klart, så ved han selvfølgelig også godt, at i Danmark gerne vil være sådan en form for foregangsland, når det handler om den grønne omstilling. We are now also using the depleted oil and gas fields in the North Sea to send carbon back down into the ground. Yes, I am pleased to initiate this process. Okay, thank you very much, Your Royal Highness. Kent, you may start the injection. Derfor har han jo også i de senere år arbejdet rigtig tæt sammen med virksomheder og organisationer, der arbejder for en grøn udvikling og som kæmper mod klimaforandringer. Det har været en af hans mest afgørende mærkesager. Tronarvingerne fra Norge, Danmark og Sverige er i Longyearbyen på Svalbard. Vi har jo haft nogle projekter sammen, som har været vigtige. Särskilt roligt i och med att vi får den möjligheten att faktiskt vara med forskarna under ett antal dagar. Det er også en venskabelig tur for os. Det er jo fantastisk, så det bliver jo en meget optimistisk og positiv tur, tror jeg. Så er det veldig hyggelig at kunne vise frem en bit av Norge på en dag som dette, da. På et svensk skib. På et svensk skib, så det er absolut en international effort, ja. Og med god dansk nærvaro. Vi har jo en sånn skandinavisk link med de skandinaviske kongehusene. Og kronprinsesse Victoria og kronprins Frederik og jeg hadde jo et samarbeid om polare spørsmål, som var veldig fint, og hvor vi ble godt kjent også på kanskje en litt annen måte enn før, fordi at vi fikk vært sammen over mange dager da, etter hverandre. Det er en isbjørn. Helt fantastiskt. Jag är helt lyrisk. Otrolig upplevelse. Eller hur? Ja, vad kul. Väldigt glad. Fast jag är lite kall så jag kan inte riktigt le så mycket som jag skulle vilja. Det är närmast jag har sett isbjörn. Det var resor som gjorde ett stort intryck på mig, men också i vår vänskap tror jag det var viktigt. Og da laget vi jo både dokumentarserie, og vi skrev bok sammen, og prøvde å få noen av disse temaene om polare forhold på agendaen, og også som da selvfølgelig omhandler en del klimaendringer og de viktige temaene der. Det är Fredrik som har tagit en bild på isbjörnen genom kikaren. Ett tricks. Ja. Jeg tror, det er en dag, de skal ud at rejse igen med kronprins Håkon og nu kongen Frederik den 10. Det är ju det. Vi har diskuterat många gånger att vi skulle göra flera sådana resor och så har det tyvärr inte blivit. Men i alla fall tacksam för de stunderna. Bra placering. Det kan næsten ikke blive hole in one, simpelthen. Dette her er skandinavisk samarbeid på højt niveau. Det er det. Ja, vi er gode. Vi er gode. Det är en väldigt trygghet i att ha varandra och att man har en nära och en god relation där man på telefonbasis eller sms-basis som det nu är för tiden kan också ta upp en kontakt när det gäller stora och små frågor. Och det känns om inte annat väldigt tryggt att veta att den finns där när och om det skulle behövas. I alle 3 kongehuse har der i flere år været gang i et glidende generationsskifte, hvor den nye generation gør sig klar til at tage over. Kong Harald og dronning Sonjas besøg her i Danmark skal altså styrke gamle, nære bånd mellem kongehusene og mellem de 2 lande. For netop de her 2 kongehuse har meget til fælles, også det, at begge monarker efterhånden er godt oppe i årene.
dronningen har jo meget klogt og i virkeligheden også ageret som en dygtig leder. Hun har givet større og større spillerum til næste generation, og hun har sørget for, at kronprins Frederik og kronprinsesse Mary har fået tungere og tungere opgaver. Og det har jo i virkeligheden været hendes kloge måde at forberede dem til den opgave, der venter dem, når det så altså for alvor bliver deres tur, som det bliver nu. Altså nu er det ikke dronningen, nu er det dem. Den støtte og bistand, som jeg har modtaget gennem årene, har været afgørende for, at jeg kunne løfte min opgave. Det er mit håb, at det nye kongepar vil blive mødt med den samme tillid og hengivenhed, som er blevet mig til del. Det fortjener det. Dronning Margrethe har jo utført sin regjeringsperiode på en utrolig flott måte. Så det er klart, det er jo noe å leve opp til. Likt kronprinsen så har jag ju också haft en... Ja, det är ju verkligen en förmån att få också ha mina föräldrar. Att kunna titta på, följa och se hur de har tagit sig an både situationer och frågor, små och stora frågor. Och se liksom hur de har hanterat det, hur de har besvarat det. Och det har ju han också haft möjligheten till att göra. Och det ger en trygghet. Kære mor, vi to har altid suppleret hinanden. Du mestrer ordet, jeg mangler det af til. Du er søstærk, det har jeg arvet, og gudskelov for det. For skibet, det deler vi, det er vores ansvar. Jeg følger dig, som du fulgte din far, og som Christian vil følge mig. Man må jo ta med noe av seg selv inn i rollen, da tror jeg det blir best. Så det må jo både kronprins Frederik og kronprinsesse Mary må jo bygge på deres egne personligheter når de skal bli konge og dronning. Næstkommanderende melder skib og besætning klar. Maskinen er smurt, moralen er høj. Alltså jag är övertygad om att både kronprinsen och kronprinsessan som Danmarks nya kungapar kommer att göra ett absolut fantastiskt arbete. De är så goda representanter för Danmark. Jeg vil føre det videre med ære, med omhu og med blik for, at stjernerne altid vil lyse og lede mig, som de har ledt dig og andre før os.